Som regel skal man igennem 4 forskellige faser: chokfasen, reaktionsfasen, reparationsfasen og nyorienteringsfasen. Her er Louise. Hun er 15 år. Louise har en far og en mor, som hun elsker meget højt. Hendes far arbejder som chef for et stort firma. Det var et stort ansvar, og det kunne til tider være meget stressende. Og en dag blev det for meget, og faren fik et hjerteanfald. Han blev kørt på hospitalet, men desværre ikke i tide. Da Louise fik at vide, at hendes far var død, startede chokfasen. Louise var i chok. Hun havde svært ved at forstå, at hun aldrig mere kunne se sin far. En uge senere. Til sin fars begravelse begyndte hun at forstå, at hendes far var væk. Og så kom hun til reaktionsfasen. Hun følte pludselig en stor vrede og frustration, samt kæmpe skyldfølelse. Tankerne strømmede forvirret rundt i hovedet på hende.
Hun lukkede sig selv ude og trak sig væk fra andres selskab. En dag mødte hun Stephanie, som også havde mistet sin far. De begyndte at snakke sammen, og de blev gode venner. Sammen nåede de til reparationsfasen. Hun begyndte at få det bedre og forlige sig med tabet af sin far. Hun begyndte at åbne op til folk igen. Hun kom ud af sin boble. Langsomt nåede hun til nyorienteringsfasen. Som årene gik, bevægede hun sig imod et bedre liv. Og 4 år senere havde hun endelig accepteret tabet, også selvom hun stadig savnede sin far, og det ville hun nok altid gøre.